Vi har valgt sætning 4, og den lyder på, at hvis fx er lige med x i tredje, så er f mærke x 3x i anden. Ja, for at bevise trætrinsreglen skal vi starte med trin 1, og den står også herovre i trætrinsreglen. Og her har vi så sat trætrinsreglen trin 1 ind i vores x'er, så i stedet for x, så har vi sat det ind, som jeg lige sagde. Og så har vi udregnet det her, og så mangler vi kun den sidste udregning, og der skal jeg bruge en modtus. Fordi at det her går ud med det her, og så resten af tallene får lov til at stå. Så det er h i tredje plus 3x 0 i anden h plus 3 0 h i anden. I trin 2, som vi har herovre i tretrinsreglen, sker der det, at det her h spiser de andre h'er. Og her der gør det så det, at vi spiser det ene h, så der er 1 tilbage her, og her spiser det også kun 1 h, så der er 2 h'er tilbage her. Og det gør så, at vi har 2 h'er tilbage og 1 h her, og det sidste forsvinder. Så det er vores. Yes, så skal vi så bruge vores trin 3, og det ser man tager herover. Og i det, der sætter vi så vores resultat fra trin 2 ind. Og det vi så skal lægge mærke til, det er, hvad der sker inde i parentesen her, når h går mod 0. Så hvis vi tager det første h her, og det går mod 0, eller topper, det ender på 0. Og det samme sker så med det h her bagved. Og så bliver de slettet. Og så derfor bliver resultatet 3x 0. Ja. Og så er den her sætning bevist.